Hej og velkommen til KIE TV. I det her afsnit der vil vi komme omkring KIE's kærestevæg, vores fodboldstævne, vores friluftstur og meget mere. Først skal vi se på introturen. Det var en rigtig god tur, som rystede os godt sammen. Vi har det godt, yes! Vi har det godt, yes! Og så maler vi næste vers. Nej, vi er pakket med et godt læs. En. Vi havde cyklet hele dagen. Vi havde cyklet hele dagen. Derfor fik vi ondt i banen. Derfor fik vi ondt i bagen. På vej derud vi handlede ind. På vej derud vi handlede ind. Skumfiduser på din pind. Skumfiduser på din pind. I Superbrusens højre fløj. I Superbrusens højre fløj. Der hangs Anders løse løg. Der hang Anders løse løg. Turen gik til badeland. Turen gik til badeland. Skræmme børnene med det kan. Skræmme børnene med det kan. Rutsjebanen den var fed. Rutsjebanen den var fed. Vi på række rutsjede ned. Vi på række rutsjede ned. Peberfrugt, tomater, pølser i. Peberfrugt, tomater, pølser i. Retten kunne vi alle lide. Retten kunne vi alle lide. Vi fik alle diarré. Vi fik alle diarré. Om det skabte ubehag. Og det skabte ubehag. Surt at være sidste mand. Surt at være sidste mand. Vasket fingre kun i vand. Vasket fingre kun i vand. Ved bålet skrev vi denne sang. Ved bålet skrev vi denne sang. Anders løg de stadig hang. Anders løg de stadig hang. Nu skal vi videre til et indslag omkring Slottidsstafetten, som også lå i starten af skoleåret, hvor alle elever deltog. Her kommer det. står her med Mathias Håkonsen. Han søger på Facebook. Han skal snart løbe. Hvad glæder du dig? Det skal være fuld spurt. Fandme i orden, men du skal ikke give alt, for du starter med, så går du kold. Nej,
Masser af selvtillid, det er godt. God tur. Så har vi også Jeppe her. Hvordan er det gået? Det var fint stabilt løb, altså. Tog stille og roligt til at starte med, og så sluttede han bare helt af. Jeg tror, var vi ikke inde på en top 10? Helt klart, helt klart. Vi står her med de første fyre i mål. Var det hårdt, drenge? Ja, for satan. Ja, jeg kan kun være enig. Hvad har I allermest lyst til lige nu? At brække mig? Ja, lidt af det samme. Nu er vi hernede i Kolding i solskin, og det er god stemning og hurtigt løbende elever, så det er fantastisk. Jeg synes, det er fantastisk. Hvad med eleverne? Ser du frem til et godt år? Det gør jeg i allerhøjeste grad. Jeg synes allerede, at de har vist, at de har masser af god energi, og at der er et stort potentiale i jer som elevflok. Så det ser jeg meget frem til, og glæder mig. Hvordan har den første uge her været på KI? Det har været super spændende at prøve en masse nye ting. Men meget hårdt, og man var virkelig kvæster om aftenen der med alle de nye indtryk, man fik. Jeg synes, det har været fantastisk at møde alle de nye personer, jeg har haft. Rigtig god første uge. Dem i orden. Så skyder vi videre mod fodboldstævne i Vejle, hvor alle KE's elever var med. Når I har bolden, ja. så har I hele første halvleg, der har I ligget med 3 mand med blæk nede. Det skal vi have lavet om på. Vi er nødt til at have noget mere offensivt. Ja. Skal have jer med frem, så det ikke knækker over. Rune, hvad tænker du om kampen lige indtil nu? Jeg tænker, at vi har stadigvæk en chance, og det skal nok gå godt. Vejle, de er gode, men vi er selvfølgelig bedre. Hvordan synes du, det er gået i kampen indtil videre? Det er ikke gået så godt. Vi har tabt 8-0 og 3-0, og jeg tror egentlig, det er lige så meget, fordi vi har glemt at spille så meget sammen. Ja, det kan det godt være, fordi I har ikke trænet så meget sammen og sådan noget. Ja, vi har kun trænet 2 gange, og så de fleste på holdet, de er egentlig håndboldspillere. Hvad snakker du, Julian? Jamen, der står jo så 2-1 til Grejsdalens. Men vi spiller sgu rimelig godt, skal jeg hilse at sige. Bjarke, han er et monster i forsvaret, så... Altså, vi vandt 1, og så tabte vi lige 2. Jeg har netop afsluttet en kamp mod BGI. Hvordan synes du selv, det gik? Jeg synes, det var helt vildt. Jeg synes, det var en virkelig god mandskabskamp, og alle udførte det bedste, de kunne. Og det var ærgerligt, at vi kom måske for uafgjort, men det var fortjent nok alligevel. Jeg står her sammen med Annette Mogensen, og hvordan synes du, kampen er gået? Jamen, kampen vi lige har spillet nu her, super flot indsats. Vi har jo bøvlet lidt, kan man sige, med sådan, jeg vil ikke sige indstilling, men det er, at vi ved, at de andre, de har nogle andre forudsætninger for at stille op til det her stævne, end vi har, fordi de har fodboldlinje.
Så jeg er meget, meget godt tilfreds, specielt med indsatsen, og jeg synes også følemæssigt, der er der nogle gode ting at hente. Næste indslag skal vi op på kærestevæggen og se lidt på, hvem der flytter rundt her på skolen. Hej og velkommen til KIE TV. Hvad er din taktik for at score på efterskole? Jamen, jeg giver lige lidt sødt smil, og så blinker jeg lige. Og så er det bare at svinge hofterne for dem. Hvordan kan man score dig her på efterskolen? Jeg tror, man skal bare blinke, og så er det egentlig det. Og vi har nogle af os, der hænger her i flirtvæggen, og det er altså dem, der får flyttet lidt rundt her på skolen. Men de er ikke helt officielle endnu. Jeg vil gerne høre, hvordan I har det med, at I er kommet op på flirtvæggen. Du vil gerne svare på. Fint nok. Ja. Har I nogle sådan gode score-tips her på efterskolen? Bare spise jeres broccoli. Og så har vi de kærestekedelige. Det er dem med kærester derhjemme, og ja. Og så har vi alle også singler herovre. Har du nogen idé om, hvorfor du er single? Det ved jeg sgu ikke helt, måske fordi jeg har attitudeproblemer. Ja, og så har vi også vores kæreste her på KIE. Og når man er kæreste, så bliver man smidt i vandet, så de har også lige været en tur i vandet. Vi har hørt en lille fugl synge om, at du har kysset med Helene. Kan du bekræfte det? Ja. Hvordan kan det være, at dig og Helene lige pludselig er kommet op på flirtvæggen? Hvorfor skal det fucking akavet det her jo? Det gider jeg sgu ikke snakke om. Det bliver så aldrig mig. Men nu går vi videre til vores helt egen små spejderbørn, som for at se, hvordan de overlevede vores friluftstur.
booty, show me the booty, give me the booty, I want the booty. Det var så alt, vi havde for denne gang. På gensyn. Cut!